Vi skal have 20 smør. Der er smør. Ja. Og vi skal have 20 stykker. Okay, ja. Jeg tæller. Ja. 1, 2, 3, 7, 9, 12, 15, 16, 20. Vil det være, jeg glemte at tælle med? Kan vi måske prøve at tælle den sammen igen? Okay. Ja, det er godt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ja. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, og 20. Sådan der. Perfekt. Sådan der. Vi skal have 20 smør. 1, 2, 4. Ej, ved du, det er lige meget. Skal jeg ikke bare tælle dem for dig? Men jeg kan godt tage til... Ej, jeg tæller dem bare for dig. Det skal du jeg ikke tænke kan på. gøre det. Det skal du ikke tænke på. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ja. Seksten. 20. Ej, helt ærligt. Det er jo ikke 20 smør. Det er jo 8 smør, det der. Du skal lige tælle dem en gang til. Jeg tager til 20. Nej, det gør du ikke. Du skal tælle dem igen. 1, 2, 4. Ej, helt ærligt. Kan du ikke engang tælle til 3? Kom så. 2. 3. 4. Tak. 7. Ej, vil du være helt ærlig? Nu er det kraftedeme nok. Jeg forsøger bare at tage til 20. Det kan du ikke. Du bliver nødt til at gøre det ordentligt. Prøv igen.